Hej, mit navn er Lone Thomsen. Jeg er stifter af og direktør for Clear Vision, der er et af Danmarks mest erfarne virksomheder inden for coaching og kommunikationstræning. Vores vision er at skabe vækst via øget trivsel, livsglæde og arbejdsglæde for mennesker i erhvervslivet og i privatlivet. I Clear Vision møder du veluddannede og meget kompetente coaches og undervisere. De har hver deres speciale, og alle møder de dig ligeværdigt med stor respekt for, at det er dig, der er eksperten i dit liv. Mit navn er Christel Damgaard. Jeg er daglig leder i Clear Vision. Jeg har arbejdet med coaching og kommunikationstræning i mere end 6 år. I Clear Vision har vi speciale i at styrke menneskers kommunikative adfærd og selvværd med enkle metoder, praktisk træning, coaching og sparring. Du kan deltage på et af vores kurser eller på vores meritgivende coachuddannelser. For eksempel kan du deltage på kurset Kommunikation, der rykker, og det rykker virkelig. Eller du kan deltage på vores business coach uddannelse, Working Coach. Eller på vores socialfaglige coachuddannelse. Eller du kan få styrket dine personlige kompetencer, og det kan du gøre med et lederudviklingsforløb eller et medarbejderudviklingsforløb. Eller du kan få helt privat personlig coaching og sparring. Vi har helt fantastiske tilbagemeldinger fra vores kunder. Rigtig mange siger, at deres udbytte er styrket tro på sig selv. De får øget trivsel både på arbejdspladsen og privat. De opnår mindre stress og får et større overblik og overskud. Det bedste er, at de får en bedre dialog og større åbenhed i deres daglige relationer. Og så får de mere fokus på glæde, nutid og fremtidsmuligheder. Så vi byder dig rigtig hjertelig velkommen i Clear Vision. Kom og få kommunikation og coaching, der rykker. Vi glæder os til at følge dig og dine kollegaer et stykke på jeres vej.